Jamen, jeg spiller Jim Farrell, eller James, som han hed. 3. klasses passager ud af en fattig familie med 9 søskende. Han sparede op rigtig længe til den her tur her, så han satser faktisk alt, hvad han har på at komme over Atlanten for at se, hvad der er nye muligheder i den nye verden derovre. En sjov ting med ham er, at der er rigtig mange, der har omtalt ham efterfølgende som en af de personer, de husker ombord på skibet. Han var en af dem, der faktisk gjorde en forskel for 3. klasses passagererne og sørgede for, at der også var nogle af dem, der overlevede den her katastrofe. Så det er lidt af en ære at få lov til at spille ham. Det glæder jeg mig meget til.